Borgmester, der er problemer igen med budgetterne for Ballerup Kommune. De unge vil selvfølgelig ikke sådan, de bliver overset, og vi bliver nødt til at smide nogle penge i puljen til de unge. Det kræver jo så, at vi bliver nødt til at skære på andre punkter. Ja. Og det er jo aldrig en god ting, ja. Nej. Men jeg foreslår, at vi skærer ned på ældreplejen. For at fremme de unge i stedet for. Det kan skabe vækst i kommunen. Det vil skabe vækst, ja, men det er jo ikke så godt for de ældre i kommunen. Vi må se, om der er andre alternativer. Hej, herre borgmester. Jeg har noget, vi gerne vil dele med dig. Aktiveres. Vi vil have bankombil, godt for madklub, så alle stadig føler sig specielle, for Ballerup bliver bedre og bedre nu. Vi skal have kulturelle tilbud for alle, fritidsinteresser skal dyrkes nu, for alle skal være sammen, og selvom alle er så forskellige, så skal det ikke skille os ad. Ballerup, selvom det regner udenfor, så kan det lade sig gøre. Det var virkelig et godt forslag. Tak.